Hej, Elise. Hej. Hvad kan du fortælle os om det? Ja, det var det, I havde fundet. Spændende. Ja. Det er jo velbevaret og ser rigtig fint ud, det her. Og nej, for søren. Prøv at se. Når jeg kigger på det, så kan jeg se en blålig tone og en mere gullig tone. Og den blå, det er nok, det kunne være indigo, og den gule, ja, det kunne være lyngfarve, men der er mange forskellige muligheder. Fordi det her, det er med meget stor sandsynlighed uld, men det, vi kan ikke være helt sikre. Nej. Og der kan man for eksempel se, at det er sådan af uld og også hår, der sidder der simpelthen små skæl på. Og de går den vej, som håret er groet. Og det betyder, at... at man kender det egentlig, når man filter, fordi så er det de skæl, man får til at rejse sig, og så kører de sammen. Og der kan man faktisk se, at det her det virker lidt filtet, og det er også derfor, jeg tror, det er uld. Ja. Men det, jeg så ellers kan se her også, det er noget med, hvordan er det her lavet. Ja. Og der er det her faktisk en rigtig spændende teknik, som hedder, det er brikvævet. Det er med nogle små firkantede brikker, hvor der er fire huller, et i hver hjørne. Og så trækker man tråde igennem dem, og så sætter man en række plader op med de der fire huller ved siden af hinanden. Og så binder man den til herover på sit bælte. Og når man så drejer dem, så sker der det, at nogle tråde går op, og nogle går ned. Og det er altså en utrolig spændende teknik, som man brugte i jernalderen og vikingetiden. Altså der er faktisk helt tilbage i romersk jernalder, der er der en del fund af kapper med brikvævede kanter, som er noget af det samme som det, vi har fra Danmark. Så der er en udveksling Danmark, Nordtyskland og Polen. Der er en fund af noget af det samme. Så jeg vil faktisk tro, at der også jo over vandet har været en kontakt her. Men kunne vi prøve at kigge nærmere på det lille på fiberne stykke? Men så skal vi ind til lysmikroskopet. Ja, lad os gøre det. Så ligger det så herinde, og så skal jeg have det kørt ind, sådan så det er det rigtige sted på, på glasset, at fiberne er. Og det kan jeg se, de er nu. Og nu kigger jeg så på enkeltfiber her, kører den lige hen et sted, hvor der er nogle stykker, så I kan se dem. Åh, det ser rigtig godt ud, det her. Jamen, for søren. Nu bliver vi meget nysgerrige. Meget nysgerrige. Hvad er det, du ser nu? Jamen, jeg ser nogle fiber, som faktisk ser ud til at være farvet. Ja, altså de ser gule ud nu, men det kan faktisk meget nemt være et nedbrydningsprodukt, hvor vi ser, at der er nogle typer farver, som nedbrydes, så for eksempel røde farver kan gå hen og se gule ud, når man kommer til det her tidspunkt, hvis de er gamle. Okay. Det kan i hvert fald ske. No. Og det jeg så også kan se, det er, at der ser ud til, at der er fine skæl på overfladen af fiberne, og hvis det er rigtigt, så har vi en sikker indikation for, at det her, det er animalske fiber, altså kommer fra et dyr. Og der er der så stor sandsynlighed for, med det vi ved om det her, at det faktisk kunne gå hen og være uld. Ja. Har du lyst til at kigge? Ja, det vil jeg gerne. Prøv at se. Ej, det er helt vildt. Det har jeg ikke prøvet at se før. Er det ikke tydeligt? Jo, det er det faktisk. Ja. Det er både spændende og faktisk også lidt ulækkert, at man sådan kan se de der skæl, der ligger. Må jeg gerne se også. Det må du hellere. Det må jeg hellere. Ja. Hold nu op, ser det sådan ud, ja. Ej, hvor spændende. Så. Nå, Lise, hvad er det så egentlig, vi kan sige ud fra det tekstil, du har kigget på nu? Jamen det, jeg kunne se på tekstilet der, det er jo, at det dels ser ud til at være lavet af foruld, og så har vi kunne se, at der var farver på. Og så har vi kunne se, at den teknik, der er brugt med brikvævning, det er jo en af dem, som man sandsynligvis har brugt i vikingetiden. Så langt er vi kommet lige nu her. Jamen, det er rigtig godt. Ja, ja.